skal det handle om blodkredsløbet, eller bare kredsløbet, som vi kalder det. Og blodkredsløbet er nærmere beskrevet i vores lærebog Biologi til tiden på siderne 35 til 39, og faktisk også videre i bogen. Men i dag vil det være med fokus på indholdet på de her sider. Og især figur 53 er central, og den vil udgøre sådan fundamentet for resten af denne her video. Figur 53 viser faktisk hele blodkredsløbet og de forskellige komponenter, som indgår som del af blodkredsløbet. Der er i alt 4 hovedkomponenter, som alle er beskrevet i hver deres afsnit i bogen. Og hvis vi lige laver sådan en kort oversigt over dem, alle 4 her, skriver en overskrift, der hedder blodkredsløbets 4 komponenter. Jamen, så kan vi starte med hjertet, som jo er helt centralt i vores blodkredsløb, i og med at det er hjertet, der er motoren i systemet. Det er hjertet, der pumper blodet rundt i hele vores krop. Så hjertet er selvfølgelig helt centralt i vores kredsløb. Et andet centralt element i vores kredsløb, det er lungerne, som jo blandt andet modtager blodet fra hjertet, men som faktisk også afgiver iltet blod tilbage til hjertet. Så lungerne er også centralt i vores kredsløb, eller de er centrale, for der er jo 2 af dem. Så er der vores blodkar, som jo er det, kan man sige, rørsystem, som blodet føres rundt i kroppen via. Og man kan se på figur 53 her, at man faktisk skelner mellem, her i bogen skelner man mellem de røde og de blå blodkar. Det vi skal tænke på, det er, at der er blodkar, der fører blodet fra hjertet, og der er blodkar, der fører blodet til hjertet. Og blodkarrene er faktisk en lille smule forskellige i deres opbygning og deres funktion, afhængig af, om det er tilførende eller fraførende blodkar. Og som vi vil komme til at se nærmere i en af de andre videoer, så er der også forskel selvfølgelig på det blod, der løber i de her blodkar. Så hovedkomponent nummer 3, det er vores blodkar. Så er der en fjerde komponent, som jeg allerede har nævnt, og det er selvfølgelig blodet. Så kan man sige, hvorfor er det lige netop de her 4 komponenter, man indregner som del af vores blodkredsløb. Og det er fordi, de alle sammen spiller en vigtig rolle i at udføre, kan man sige, den samme opgave, sådan overordnet set i hvert fald. Og det er jo at transportere blandt andet ilt ud til arbejdende muskler, eller til hjernen, eller til de dele, som udfører en opgave i forbindelse med vores fordøjelsessystem for eksempel. Alle celler i kroppen skal have ilt hele tiden. Og uden et ekstremt effektivt blodkredsløb, så vil det ikke være muligt at få leveret ilt, og for den sags skyld også næringsstoffer ud til de arbejdende celler. Og ligesom der er ting, der skal transporteres ud i kroppen, så er der også ting, der skal transporteres ud af kroppen, kan man sige. Blandt andet jo en lang række affaldsstoffer i forbindelse med det arbejde, som vores lever udfører. Og det kunne også være kuldioxid, som er et affaldsstof fra vores forbrænding af næringsstoffer ude i f.eks. muskelceller. Så vores blodkredsløb arbejder sammen om at udføre den opgave. Så kan man sige, overordnet set, så adskiller man foruden blodkredsløbet i de her 4 hovedkomponenter, så kan man tale om, at der faktisk er 2 kredsløb i vores krop. Der er det store kropskredsløb, og det er den del af vores kredsløb, som afgår fra hjertet og så ud i kroppen med vores arme og vores ben op til vores hoved. Og så er det lille kredsløb, som er kan man sige, det kredsløb, hvor blodet sendes op til lungerne og så tilbage til hjertet. Det er det lille kredsløb. Så der er i alt 2 kredsløb, det store og det lille.